Hey YouTube, bare lige inden videoen går i gang, så vil jeg sige undskyld, at I ikke kan se, hvor mange rum jeg er gået ind i, fordi min webcam både er så stort, og derfor fylder det så meget deroppe af. Men som sagt, som jeg kommer til at nævne i videoen, så havde jeg jo lige været hurtigt inde på YouTube og lige se, hvor sætter mange af deres webcams henne. Og det var sådan cirka deromkring. Jeg bare ikke lige helt tænkt, når det ville fylde helt sådan meget af det, som jeg kan se i rummet, så I må lige tro på mig, at jeg går igennem de der 100 rum der, selvom selvfølgelig så siger jeg 50, men jeg har skiftet mening til 100, fordi jeg kunne se, at ellers bliver videoen for kort. Så det må I lige tro på mig, at jeg går igennem de der 100 rum, og hvis I så ikke tror på mig, så kan jeg ikke rigtig gøre noget ved det, så må I jo så se til episode 2, hvis jeg laver den på et eller andet tidspunkt. Men ja. Det vil jeg bare lige sige hurtigt beklager jer, og selvfølgelig det er også lidt sjovt, fordi jeg nævnte jo, at hvis optagelsen er lidt sjov ud, fordi at ja, der sker alt muligt med, at jeg skulle sætte spillet op, så det passer ind i min Streamlabs OBS, men det forklarer jeg jo senere i videoen, men det var bare lige hurtigt det, jeg ville sige, så beklager at den fejl der, men jeg håber, I vil nyde videoen alligevel, så. Hej så YouTube, godt, så velkommen til en ny video. Dengang så bliver det vores min Halloween special til jer. Vi skal spille Spooky's Mansions of Jumpscares, eller sådan noget. Den hed engang Spooky's House of Jumpscares, men jeg tror det er sådan, den blev kaldt noget andet. Spooky's Jumpscare Mansion, det var det hed. Ja, det var. Jeg skulle lige hurtigt søge det. Jeg var lige inde på YouTube for ligesom at se, hvordan andre YouTubers satte det op, så jeg ikke spærer for noget. Og ja. Men som sagt, ja, jeg kunne ikke rigtig lige sådan helt bestemme mig, hvilket spil jeg skulle spille. Og så kiggede jeg lidt rundt på Steam og tænkte, nå ja, denne her spil har jeg jo set lidt videoer. Jeg har ikke set sådan, hvad der sker, når man gennemfører spillet og sådan nogle ting. Men jeg har set lidt af det, men det var vel længe siden sidst, jeg har set videoer med det, og jeg har ikke spillet det før, så det skal nok blive interessant. Så, og det tænkte jeg, det kunne være en fin lille. Jeg tror ikke, det bliver en one-off, så jeg kunne godt forestille mig, at jeg kunne fortsætte efterfølgende. På et eller andet tidspunkt. Og jeg siger også lige undskyld i som en lille sådan en lille undskyldning til at begynde med, inden jeg starter, hvis det nu begynder at se et eller andet mærkeligt ud, eller et eller andet, så er det fordi, det var lidt svært at sætte op inde på Streamlabs OBS, fordi det fuldskærm kom ikke frem, sådan at det fyldte det hele med det samme, så jeg skulle til at sådan justere og sådan ting. Så hvis det ser lidt mærkeligt ud, eller der er noget, der er cuttet off, for eksempel underteksterne eller andet, så beklager jeg meget. Men det var så lige at tænke, det så sådan nogenlunde lige ud på den her måde her, men hvis der er noget, der er cuttet ud eller andet, så siger jeg undskyld med det samme, så. Og jeg har selvfølgelig sat mig i mørke og sådan nogle ting, så det bliver perfekt. Der er måske lige lys i baggrunden fra min køkken af, men jeg tænker så er der lidt lys i baggrunden, så man kan se lidt, og så er selvfølgelig også lys fra spillet af, så man kan se mit ansigt. Men jeg tænker meget, at vi skal gå i gang. Og jeg skal på en enter til at begynde. Sådan der. Ja. Okay, jeg har gjort det her. Okay. Og der er ikke nogen mus, eller hvad? Okay. Det skulle jeg så have vidst, nå. Der var også kommet en lille intro-ting der, men det kan I selv finde jer frem til at læse, hvis det er. Continue. Inden det små. Det tror jeg ikke, jeg har lyst til. Hvad siger jeg? New game, control, arrow keys, mouse, deactivate, space, when shift, just work with different, okay. Okay. Hello, I am Spooky. Og det er du. Hallo. Hvad er det med dig? And this is my home. Can Smoked? You, humble player, make it through 1,000 rooms? Can you find what lies at the end? Or is there even an end? Because I don't really know. Oh, so anyway, just go. Okay. Interessant. 1000 rum skal jeg igennem. Okay. Okay, jeg skal trykke A for at gå igennem. Okay. Og jeg har sprinting der og health. Det er lidt mere lysere, sådan der.
os prøve at komme igennem. Creepy billede. Og et billede, der er ødelagt. En stol. Det er en random sted. Lad os tage den her. Lad os tage til højre. Okay. Lad os bare sprint lidt. Jeg tænker, jeg vil prøve at se, om jeg kan komme op på 50 rum, og så slutter jeg så episoden. Jeg tænker, det vil give mest mening i hvert fald. Okay, jeg forventer lige en jumpscare, men jeg ved så heller ikke helt, hvorfor de har ændret navnet på spillet til Spooky's House of Jumpscare, fordi det lyder da meget godt. Så det er man til der, men det kan være, at folk brokker sig og siger, det er ikke rigtigt et hus, det er en mansion. Sådan en slot ting. Okay, et endeløst stort korridor. Ligner som om jeg er kommet ind i et ritualrum. Okay. Først igennem et korridor, der havde døre for no reason at all, og så et ritualrum lignende, nu kommer vi så til en mærkelig soveværelse. Okay. Kommode, et bord. Er der noget, jeg kan interact med? Nej, jeg kan åbne noget her. Nej, okay. Så fortsætter vi bare. Det meste er det hurtige, at jeg får min sprint igen. Specielt når jeg går igennem døre. Og det er mere en luksusseng. Og der... Hvad fanden var det? Bare skøre lyde, okay. Det der creepy billede igen, og endnu udlagt billede. Jeg kan ikke tage trådsten. Nej, selvfølgelig ikke. Lad os have den her dør i stedet for. Ah! Shit! You motherfucking cup kaffe. Virkelig. Med et nuttet ansigt på. Det er altså ikke lige forventet, det der. Åh, jeg fik kuldegysninger. Det er bare det der lyd der. Flere døre. Ah, shit. Lad os tage det lidt mere. Okay. God damn it. Det her spil, det kan jeg fandme godt huske. Jeg kan godt huske det her spil, det viser bare, at man ikke rigtig har brug for sådan noget scary stuff til at, til at give en jumpscare. Det kan også bare være nuttede ting, og så bare høje lyde. Sådan en mærkelig lyde, der ikke engang behøver. Okay, super. Forvent lige en til. Og nu er sengen rød, og... Okay, der er ikke noget. Nu må jeg virkelig gerne få ødelægget de her billeder der om mig. Okay. Ja, yeah, okay. Så er der ikke sket indtil videre. Hvad fanden er det her? Det er lige mere et ritualrum, sådan. Og sådan. Snakke dyrbys, og så op skal til over for en eller anden. Okay, ingen jumpscare. Oh. Run out of sprint. Jeg håber ikke spooky lege med bomber eller fyrværkeri. Det vil ikke være så alt smart. En candle, den kan jeg heller ikke tage op. Nej, det er heller ikke creepy overhovedet. Nej, okay. Det kan godt være, at jeg tager lidt længere end 50 rum, måske. Hvad er det her? At first it's basically cute, but I've been here for days now. I'm feeling quite paced now, and I'm keep getting this feeling like I'm being washed by something. This is not romantic at all. Okay. Hvad er pointen med det? Jeg tror ikke, det her skulle forestille være noget romantisk noget her. Så jeg tror, du kommer til forkert sted, hvis du er romantik. Og der er heller ikke mere. En sort seng. Det kan være, at jeg vil gå op til 100 rum i stedet for 50. Det er det, jeg går lidt hurtigere, end jeg regner med. Flere ting. Nu tager vi bare den første dør, nummer 1. Okay. Hvad er det her for et sted? The fuck? Åh, nej.
Okay. Jeg tror lige, hvor fanden der var. Har jeg ikke allerede været her en gang? Okay, der var ikke et bord der, kan jeg huske. Og endnu et mærkeligt billede. Lys, en stol, hvor man kan få lov at kigge på væggen. Det er jo meget det mest underhold, man kan gøre i det her. I den her bygning. Stole er sat random steder. Ja, jeg tror, jeg vælger at vente til jeg rammer 100 rum eller andet. Det her, ja. Jeg troede, det ville tage lidt længere tid at komme igennem, men åbenbart ikke. Eller en dør der, og jeg kan ikke komme over. Nej, okay. Så må jeg gå den her vej. Så går vi videre ind her. Kan jeg gå ind her? Okay. Hallo? Okay. Det skulle meget være. Jeg havde forventet jumpscare af en art. Det skulle være en høj lyd af det. I know something is following me, but I feel like I'm pacing through the same rooms over and over. Hopefully I'm leaving notes as a big as breadcrumbs will prove I'm making progress and I'll reach some destination. I just hope I don't run out of ink. I'm dreadfully frustrated. Oh nej. Ja, når man er desperat for noget, for noget at drikke, så må man jo tage det, der er. Men ja, du skal bare ligesom bruge enkelt til... Ja! Goddammit! Du skal ligesom bruge enkelt til at... til at skrive med, hvis du skal vise progress. Så prøver det ikke, at du drikker af det. Endnu en sæde. Ink. Not quite quenching my thirst. Taste terrible. Stains are terrible. I don't think drinking was a very romantic idea. Det tror jeg heller ikke. Igen med det romantiske pis der. En elevator. Nå, er det ikke en? Jo, game safe. Fantastisk. Hvad det her? I found something today to satisfy my unresolute thirst. I woke today from a brief faint and I found before me a bottle of red wine. I'm not sure about brand or year, for there was no label. All I gather is that it tastes strongly metallic. Aha. Keep a little peep in your step. Okay, super. Jeg tror ikke, det var vin, du drak, min gode sø. Jeg tror, det var blod, hvis jeg skal være helt ærlig. Må jeg så se. Hvad foregår her? Ja, der er vist ikke mig tilbage. Okay. Tjekker bare lige, om den sad ikke op der. Den fortsætter bare. Right. Ja, måske her. Nej, okay. Super. Ja, det er ikke deprimerende overhovedet. Fortsætter bare. Der er ikke nogen at følge efter mig, vel? Nej, super. Ha. Vi fortsætter videre. Ja. Mærke rum. Mange af rummene, de virker ikke til at kunne blive brugt til noget. Det virker bare, som om man bare smidt var en om ting ind. Hvad fanden er det for en lyd? Okay, og noget slimmærk. Okay, ja. Spawn this bash and soggy, eneste invokt, der never stops choking. Okay, hvad? Oh shit! Go, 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 go! Jeg kan ikke lide hans lyd. Er han der stadig? Ved du hvad? Hvorfor spørger jeg også en? Tag den her vej. Et fængsel? What the fuck? Oh fuck. Hvem er det, der banker? Oh fuck. Man kan flyve over shit, det er ikke godt. Oh fuck. Ja, nu lad mig kræfte med der. Au! Go. Jeg skal finde en dør der. Og så er der slim der fucker det hele op.
Ah! Dammit. Jeg har ikke tid til det der. God formål. Er han stadig efter mig? Det er kraftedeme okay. Jeg tænker, når musikken er væk, så er han nok ikke efter mig længere. Okay. Ah! Hold op med det der! Okay, jeg tror, jeg slukker fra ham. Goddammit. You son of a bitch! Det er ikke lige det, jeg har lyst til. Jeg tror, jeg tænkte, at det var svaren. Det tror jeg heller ikke. Jeg tror, du har drukket blod, min ven. Fordi vin skal normalt ikke smage metallic. Hvad det er? Arcade? Mall of the Spook? Okay. Ah. Det er spooky. Jeg slår den af, ja. What the fuck? Enter name. Mark. Backspace 2. Nå. Okay. Hvad er det der? Det er 9'ers skraldespand. Jeg har ikke rigtig lyst til at kigge på det. Okay. Slap lidt af, nu bliver vi jo ikke jagtet. Sådan der. Bum. Himmelsæl, I don't know how much longer I can go on. I have seen any of my previous notes, so that means either I'm getting somewhere, or someone is taking them. Det tror jeg også, men jeg tror, du er kommet fint videre. Ellers så har Spooky bare taget dem og lagt dem foran mig. Den der slimklasse kan bare ikke komme ind for mig. Er jeg gået i rundkreds? Der er også den der. Mrs. Spooks. Okay, get ready. Et spil inde i et spil. Pac-Man, virkelig. Hvad sker, hvis jeg går ind til Pac-Man? Ruin! Okay, jeg skulle. Okay, så jeg skulle myre Pac-Man. Okay. Good to know. I guess. Jeg tror, jeg vil dø, men jeg er jo teknisk set et spøgelse, så det er ud over Pac-Man. Oh! Ja, fuck det. Kom før ellers. Ah! En trist stykke brød. Okay, jeg troede, I alle sammen skulle være happy. Men det er jo meget ikke. Okay. Det var lidt forvirrende god. Hvad? Endnu en note. I think this is my last note. I'm going to die having never found my escape, but really, that's not true. This place was like my escape from everything else. In the end of my death is kind of romantic. Virkelig. Jamen, hvis du synes det. Nå, nu er vi snart inde på det 100 rum. Og en stol. Nå, men han døde, så man ville selv have sat det romantisk. For mit liv igen, det har jeg ikke engang lagt mærke til. Nå, 10 rum endnu. Hvad fanden var det? Okay. Fortsætter, hva'? Oh, fuck. Kan det kraftedeme efter mig igen? Shit. Jeg tror, han er væk nu. Eller hvad?
Nej, det er kraftedeme ikke. Ja, fuck. Hvordan? Hvad er det for noget musik, der bliver spillet nu? Hey, er det der har skrevet? Ja, det må det være. Der har skrevet lige en note. Kan jeg gøre noget ved det? Nej, okay. Nå, save. Nå, det er nuttet. Det er altid noget. Nå, men jeg tror, jeg vil sige, det er slut for den her video. Tak fordi I så med. Hvis I kunne lide videoen, så giv den gerne et like. Det vil sætte stor pris på. Og jeg har også sociale medier nede i beskrivelsen, hvis I har lyst til at følge mig der. Kommenter også gerne nede i videoen, hvad I synes om videoen. Og hvis du kunne lide, hvad du så, så tjek mine andre videoer ud. Og hvis du kan lide dem, så giv gerne subscribe. Det vil også gøre mig rigtig glad. Ellers så er der vist ikke så meget andet end at sige en tak fordi I så med. Og tak fordi I så med i den her video her. Fuck. Sådan der. Tak fordi I så med, og jeg håber vi ses i næste video. Det var lidt, jeg blev lidt mere spooked end jeg havde regnet med, så jeg ved om det kommer til at ske igen. Men som sagt, vi ses i næste video. Hej hej!